De er startet knivskarpt. Jeg synes, vi er gode. Jeg synes, der er et højt niveau, en god intensitet, som der skal være i sådan en opstartsperiode. Folk går til den, uden at gå over stregen. Det ser godt ud. Niveauet har fra dag 1 været tårnhøjt hos spillerne fra Silkeborg IF, som også har fået ros fra trænerstaben om på indsatsen i de første 2 uger efter vinterferien. Jamen, der er utrolig god tempo på banen her. Vi laver selvfølgelig noget løb og holder os i form, men specielt i spillene. Det ser ud som om, at vi hurtigt har fundet banen og fundet hinanden igen efter ferien, og det er bare fantastisk. En indsats, som giver forhåbninger inden et vigtigt forår. Jamen, det er klart, vi har jo store forventninger til os selv, og vi, i det, at vi ikke har skiftet ud endnu så meget, der er selvfølgelig Bisper Thomsen og sådan noget, der har sagt fra. Men ellers så kender vi hinanden fra før, så det vi ligesom var gode til i den første sæson, det kan vi ligesom bygge videre på. Og i det, at vi kender hinanden, så kan det vel forhåbentlig for os gå fremad og ikke tilbage. Og selvom spillerne har gjort en stor indsats, så lyder det også roser til træningsformen, som ser ud til at passe SIF-spillerne helt perfekt. Der har været nogle opstarter, hvor der har været mindre bold på. Det synes jeg, der er positivt, at vi har så meget bold med. Det er klart sjovere at spille fodbold, end det er bare at løbe rundt. Så jeg synes, det er en fed måde, vi starter op på med at træne hårdt med bold, og så lidt enkelt løb ved siden af. Så vi spiller os med i form, det er jeg stor fan af. Og det er sjovere at komme ud og spille. Der er lidt mere humør på i opstarten, end der måske nogle år har været, hvor det har været hårdt og tungt. Og så det er dejligt. Nej, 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 Helle!